God dag. Vi skal høre noget om gennemlokning. I virkeligheden er det bedste tidspunkt at interessere sig for gennemlokning, det er, når man lige har gennemgået forskydning. Sagen er nemlig, at det der skaber gennemlokning er, at vi har en stor koncentreret last på en plade. Den last kan trykke sig igennem pladen og giver sådan en, et brud, som vi ser på figuren her vi kan se, at de der brudlinjer, de løber lidt ligesom vi så for forskydning. Og det er det samme. Det er sådan set forskydningsbrud. Udover den her brudfigur går ikke bare ud til venstre og højre figuren, den går også ind i skærmen, og den går ud fra skærmen. Den, det er altså en kegle der bliver presset ud der. Og kigger vi på sådan en plade, hvor der er sket et forskydningsbrud, jamen så ser vi, det ser jo sådan set meget normalt ud, når vi har skåret det igennem. Nede, ud fra selve lasten, der er jo nogle bøjningsrevner, står vingret på overfladen. Længere ud siden, der har vi de her skrå, typiske forskydningsrevner. Den eneste forskel er, at hvis vi kigger på oversiden af pladen, det kan vi se i øverste, øverste til højre, jamen der har vi så sat lasten på et lille punkt, og man kan ikke se meget. Når vi så går ned på undersiden, jamen så kan vi se, at der er ligesom en brudfigur, der er meget større på undersiden. Det er selvfølgelig fordi, at vi presser på et lille areal, og vi presser i virkeligheden en stor kegle ud. Og der er ikke lavet så mange forsøg af den, men man kunne teste på den her måde. Sæt en plade op. Hold den fast ved 8 punkter. Rundt langs randen Sætte en stor last på i midten Og så presser man til Og så får man den brudte plade Som vi sidder nederst til venstre Vi kan fornemme ligesom at det er En rimelig stor brudfigur På den her side Og alligevel på den anden side Der sad kun en lille last på Eller der sad en stor last på På et lille område Så det er altså et brud der breder sig ud til siderne men ellers skar man pladen igennem, så lignede det. Perfekt revnerne fra et forskydningsbrud. <tøk> det eneste ulempe her er, at hvis vi tror, at et normalt forskydningsbrud, en bjælk uden bøjler, kan være uvarslet, så er det her faktisk endnu værre. Fordi her kan man slet ikke se revnerne, før det går galt. Og det går galt en gang imellem. Vi har to eksempler her. Det ene det var et brudæk, der blev ramt nedefra af en lastbil, jamen det er løs lastbil lastbilen at banke sig banket sit styrhus op igennem brodækket. Det er længere nede. Det er måske et lidt mere kendt eksempel. Det er Storbæltsbroen. Storbæltsbroen er jo lavet som en hul betonbjælk. I hvert fald Vestbroen er. Og der var jo en beruset østeuropæisk styrmand på en køster, der faldt i søvn og sejlet ind i broen, og der har styrehuset altså banket op igennem brodækket. Så det sker engang imellem. Det her gav i øvrigt ikke ind til nogle sikkerhedsmæssige problemer, og forstyrrede faktisk ikke biltrafikken, fordi det her det var undersiden af kastdrageren. Trafikken kører på oversiden. Nå, hvordan regner vi på det? Ja, vi kan jo fornemme, at man nok regner på det, ligesom man gjorde på et forskydningsbrud. På For der har vi sådan et eller andet med, at vi siger, Materialet har en styrke, og så gange med den effektive højde D, og så gange med bjælkens bredde B. Men her, hvad er bjælkens bredde? Jamen, bjælkens bredde er omkredsen af brudet. Fordi det, der giver bæven, er selvfølgelig overfladen på, på, brudfiguren. Og der vil sige, hvordan regner vi det ud, bare nogenlunde simpelt. Ja, der er det viser, at hvis man tager og afstætter, en virkelig bredde med omkredsen af brudfiguren, så passede det meget godt. Vi kalder det omkredsen af kontrolperimeteren, men det er virkelig længden af brudfigurens omkreds. Og i sådan en mere plade der, der kan vi gå ud under 1 på 2, det vil sige to skridt ud og et skridt op. Derfor bliver omkredsen af brudfiguren regnet langs en Kontrolperimeter. Der ligger to gange en effektiv tykkelse ude fra figuren, ud fra den koncentrerede last, som på de tre figurer nedenfor er henholdsvis cirkel, øh, en rektangel eller et T-formet areal. Bemærk, at man går to gange en effektiv højde ud for at finde omkredsen af brudfiguren. Og omkredsen som brudfiguren kaldes kontrolparameteren. Den skal vi bruge i stedet for bredden af en bjælke. Og ellers vil det være forholdsvis ens. Så prøv at kigge her. Altså tag, det er lige med lasten. Det er jo kontrolparameterens længde og den effektive højde. Altså perfekt svaren til bjælker og deres højde. For ja hvis det er en uden for så siger vi, at så kan vi sådan set regne noget ved at sige, at forskydningsstyrken er lige med u1 gange d gange tau rd. Og tau rd er i det her tilfælde beregnet som 0,8, 0,18 gange k osv. plus 0,1 sigma cp. Det er faktisk det samme, som det var for forskydning. Udover vi kun har en faktor 0,1 på sigma cp, som er spændingen fra forspænding. Ellers er det faktisk det samme. Ikke overraskende. Men, hvad nu? Hvad nu hvis styrken ikke er, no er god nok? Hvad gør vi så? Ja, hvad kan vi gøre? Vi kan bruge en stærkere beton, vi kan bruge en tykkere betonplade, eller vi kan prøve at putte bøjler i. Altså putter vi bøjler i, så jeg bærer jo noget af det samme igen. Nu har vi bare to bidrag. Vi er et fra beton. Det faldt til tre fjerdedel af, hvad det var, før vi havde boiler. Altså vi har en faktor 0,75 på. Oven i det, så kommer der så boilernes styrke. Det vil sige, deres gange deres flydespænding. Eneste begrænsning er, at den her forskydningsarmening, den kan altså kun udnyttes op til en vis grænse, som er 250 mPa, plus 0,2 gange d megapascal, og det er i millimeter her. Der kan selvfølgelig ikke udnyttes så højere end flydestyrken. Man kan sige, var det ikke en lidt begrænsning? Jo, det var det. Det er en begrænsning, der er bestemt af, at man simpelthen ikke har haft nok datamateriale til, at man tør gå højere op. Vil man så normalt sætte forskydningsarmering i en plade, jeg vi har meget god erfaring med at putte forskydningsarmering i bjælker. De her bøjler. Vi gør det bare meget nødigt i plader. Fordi i en bjælke, jamen, der ligger armeringen i en retning, og så skal vi bare have bøjler om den armering. I plader, der ligger de i to retninger, armeringsstængerne. Og så skulle vi have bøjler sandsynligvis til at gå løb på begge leder, eller bare løb på den ene led. Det er forholdsvis besværligt. Det gør jeg sjældent, men okay, det kan gøres. Den anden mulighed var selvfølgelig at øge trykstyrken. Tredje mulighed er, at prøv at øge pladetykkelsen. Altså hvis vi koncentrerer det ikke nok med en tykkelse D2, så kunne vi jo selvfølgelig gøre hele pladen tykkere. Det vil måske være lidt spild af beton, og det vil tage en del af pladshøjden. Nogle gange har vi problemer med pladshøjden. Så det vil vi nogle gange nødig have for tyk betonplader jamen så kan vi nøjes med bare at gøre den tykkere lige ind omkring søjlen. Hvis vi har en risiko for, at søjlen giver gennemlokning, jamen så gør dog pladen tykkere ind ved søjlen. Fordi er det så søjlen, der skal lokke igennem, jamen så har vi godt nok stadigvæk så har vi en kontrolperimeter, der hedder U1, og vi har en høj pladetykkelse D1 her. Det øger altså styrken. Så når vi kommer uden for det fortykkede område, så falder Tyskland selvfølgelig til D2, og der er vi nødt til at tjekke gennemlokningen igen. Ikke for at søjlen alene bliver presset igennem, men fordi så får risikoen for, at søjlen og den her fortykning bliver presset igennem. Og der er vi altså ude i en situation, hvor vi har en kontrolperimeter, der hedder U2, som er større end U1. Til den skal vi så bruge pladshygien D2. Det kan være noget mindre end D1, men det her er en forholdsvis almindelig måde at håndtere det på. Og øh, nu er I naturligvis, I bliver naturligvis dygtige betonfolk, og I vil aldrig lave fejl. Det vil jeg altså aldrig heller ikke. Håber vi. Men hvis man nu har lavet en fejl, hvad gør man så? Og man helst ikke vil rive konstruktionen ned? Ja, så må man prøve at forstærke det. Øh, det er, byen var jo et sted, hvor man prøvede at lave nogle meget store spændende pladerne, for at få store åbne rum, og derfor havde man brugt øh, nogle såkaldte bobledæk det er i virkeligheden almindelige betonplader, bare med nogle store bobler, kugler indstøbt. I kan se dem på billedet der. De har en størrelse som fodbold, fodbolde. Øhm, og dem lægger man i trækzonen, så momentbæven er stadigvæk uforandret, men forskydningsstyrken falder, og det havde de ikke regnet ordentligt efter. De havde simpelthen risiko for gennemlokning. Og hvad gør man i sådan en situation? Ja, de valgte at sige, der var altså nogle steder, hvor de spændte et kapital, altså en lokal pladefortykkelse på søjlen, som I kan se der. Så blev det meget sværere at få gennemlokning af indrømmet. Der var også nogle steder, hvor de så valgte at supplere med ekstra søjler. Det var ikke, hvad arkitekten ønskede, men der var forskellige grunde til, at man var nødt til det. En var gennemlokning, og anden var nedbøjninger. Det er meget bekendt, så var det simpelthen en grov regnefejl. Et andet eksempel, og det kan I bedre komme til at se. Jeg vil faktisk sige, det har I set. I har bare ikke lagt mærke til det. Når I kører ind ad Lyngbyvejen, og I krydser under Tuborgvej, jeg vil sige, i virkeligheden, hvis I kiggede op, så vil I se det, I kan se på billedet nederst til venstre. Sagen er, den der mor, der fører Tuborgvej hen over Helsingørmotorvejen, har et profil, man kan gå ind i det, og der var nogle kvikkeinspektører, inspektører, der fandt ud af, at de syntes, betonen lød sært, når man bankede på den. Og så kom man tilbage med ultralyd og med at tage prøver, og man konstaterede, at ja, de her søjler, de var jo faktisk ved at masse sig igennem bunden af broen, der var begyndt at være revndanset inde i pladen. Og hvad gjorde man der? Ja, der valgte man altså at sige, at nu tilfører vi det noget forskydningsarmering. Vi skal have noget stål, der går ned fra trækzonen op til trykzonen, og hvordan får vi det ind i en eksisterende betonplade? Vi bruger et hul. Vi sætter en dorn i, et, en god stor bold, der sidder med god en god møtrik på hver. På den ene side er et godt hoved på den anden side, og nogle mellemlægsplader, og så initierer vi det med epoxy, og så får vi det helt spændt sammen. Og I kan se, og omkring hver af søjlerne, at der sidder faktisk sådan der 2 gange 8 bolde, og de er pæne store. Men det var en måde, man kunne putte forskydningsarmering i senere.